Hvad er der lyd igennem, eller hvad? Hej alle sammen, hjertelig velkommen til endnu en spørgfugle. Vi har fået nogle nye spørgsmål. Ikke så mange, tror jeg, men så kan vi tage nogle fra de andre. Altså, der har været masse spørgsmål, så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Det første spørgsmål er simpelthen fra legenden Patte underscore 123. Han spørger: Hej Fute, hvis du ikke skulle spille CSGO, hvad skulle du så spille? Altså, hvis jeg ikke skulle spille CSGO, så skulle jeg enten spille FIFA. Ja, så ved jeg ikke. Altså, FIFA eller god, det er. Det er spændende simpelthen. Dagligvlogger, han spørger: Hvilken ting består din kanal af? Altså, jeg laver vlogs, jeg laver sådan nogle videoer, spørger Fute, jeg laver madlavningsvideoer, jeg laver sådan nogle slankekursvideoer, min nye livsstilvideoer, så laver jeg bare alt muligt andet. Lige, jeg tænker, det kunne sgu være flit. Men mest vlogs. Hvem er din bedste ven? Altså, jeg har faktisk ikke nogen sådan rigtig bedste venner. Jeg har mange gode venner, men der er en, som der ligesom har været der rigtig, rigtig mange år. Det er en af mine rigtig, rigtig gode venner, og nok, altså, hvis man skulle tag en bedste ven, så ville det nok være min bedste ven. Han hedder Markus. Jeg har været venner med ham lige siden børnehaven, og vi så har været venner i 10-12 år. Vi har haft så mange gode oplevelser sammen, vi har lavet så meget lort sammen, så han er nok min all good barndomsven. Så har du nogen søskende? Ja, jeg har to brødre. Den ene er 24, og den anden er 22 eller 21. Jeg ved det faktisk ikke. Hvis du kunne vælge, hvilket mærke der skulle være bedst, hvis det gælder gamingmærker, hvis det er det, der står, så vil jeg nok vælge enten Corsair eller Asus. Jeg vil sige Corsair. Jeg har både Corsair mus og Corsair tastatur, og de er rigtig, rigtig nice begge to. Men jeg vil sige Corsair, de laver nogle ret fede ting. Eller Logitech. Er du god til at synge? 'Cause you're the fire, you're the one. Så spørger Abdi Ali, om jeg ikke kunne lave en gaming-kanal, og nej, ikke lige pt. Jeg savner overhovedet ikke at lave gaming. Jeg er ikke så glad for gaming mere, men hvis I rigtig gerne savner gaming, så hop ind på min Twitch, der ligger nede under beskrivelsen, hvor jeg livestreamer okay meget, og livestreamer gaming og sådan noget. Så hop ind på den kanal, hvis I savner noget gaming, men ikke lige pt. Det kan godt være, måske et halvt år, jeg laver en gaming-kanal, men jeg er bare ikke en stor fan af to kanaler. Jeg synes, det er nederen faktisk. Så spørger Rosa Serup, om jeg er farstreng eller om jeg er morstreng. Altså, jeg er ingen dreng. Nogle gange så synes jeg, både min far og mor er pisseirriterende, så jeg ved sgu ikke, hvem bor mest hos min mor, så det er sgu nok hende. Yllet Gamer Danish, syg navn, spørger mig en masse ting. Er du bange for edderkopper? På en måde faktisk, fordi jeg synes, altså, jeg er ikke bange for dem. Det er sådan noget, jeg tænker, nej, jeg dør nu. Jeg synes bare, at de er fucking ulækre. Altså, hvis jeg ser en, jeg synes ikke, de, altså, jeg er ikke bange for dem, jeg synes bare, de er fucking klamme på. De der stankelben og alt det der. Hvad er dit yndlingsspil? Min yndlingsspil lige pt. Counter-Strike Global Offensive. Kommer du til at lave challenges i fremtiden? Ja, det har jeg faktisk planer om at lave. Starte en serie, der hedder måske et eller andet challenge, et eller andet, hvor jeg kan lave et eller andet sindssygt, altså bare lave nogle sindssyge challenges, altså virkelig noget, der bare sparker røv. Hvem er din yndlingssanger? Det ved jeg sgu ikke. Altså, Justin Bieber, han er da meget god. Hvad for en bil er min drømmebil? Altså, hvis vi snakker realistisk, så skal det være en Golf GTI, men hvis vi skal snakke sådan, altså en fed bil, så skal det nok være en Audi A8. Den er lækker. Hold nu kæft. Frederik Rytter spørger, om hvilken by jeg bor. Jeg bor i Lyngby. Det har jeg nok også svaret på, men nu får I en sgu lige igen. Gladsaxe Kommune, hvis det kan hjælpe jer lidt. Sebastian L. Lloyd, tror jeg, det skal udtales, om jeg kan lide fyrværkeri, om jeg køber meget. Altså, der var mindre, der elskede jeg det. Jeg var simpelthen tosset med det nu. Jeg synes ikke, jeg har det der, hvor jeg bare skal have, nu skal jeg bare have fucking meget fyrværkeri. Sådan er det slet ikke. Altså, jeg kan godt lide nogle gode, store raketter og sådan heksyl og sådan noget. Jeg synes, det er kedeligt. Der var mindre, der elskede jeg bare røgbomber. Jeg synes, de var så fede. Jeg var simpelthen tosset med dem, og jeg er ikke syg. Og den gang, man kunne få dem til at springe og sådan noget, de bare fløj i luften. Nu er de jo bare blevet fucking kedelige. Altså, de siger bare en lille lyd, og de flyver ikke rundt som i gamle dage. De er bare pisse nederen. Fordi nej, nu skal det jo være sikkert, ikke? Christian Bølund spørger, hvorfor jeg har min telefon på engelsk. Grunden til, at jeg har min telefon på engelsk, fordi jeg synes, det er meget federe. Man kan ligesom lære sproget på en eller anden måde. Og jeg synes bare, det er generelt federe. Jeg synes, sproget er meget federe, og det er bare mere nice. Anders Schmidt spørger, energidriktest. Men altså, jeg har ikke nogen energidrik, så det er sgu lidt svært. Taxter.dk spørger, hvilken mic kan du anbefale til få penge? Altså en Blue Snowball, eller en T-Bone 440, tror jeg den hedder, eller 440 ind på Thomann. Det er altså to rigtig, rigtig gode mikrofoner, som koster, ja, det ved jeg, hvad koster de, 500-600 kroner med stativ og sådan noget, så det er enten Blue Snowball eller den der T-Bone 440, tror jeg, den hedder. Dragon Gaming spørger, Kenny S vs. Fusha, og der vil sige Kenny S, altså Kenny S, han har de sygeste reactions, og så carrier han bare, mand. Hvis I selv spørger, hvilket redigeringsprogram jeg bruger, og før i tiden, der brugte jeg Sony Vegas, men nu er jeg faktisk gået over til Adobe Premiere Pro CC, som er kongeprogram. Billeder og Photoshop og sådan noget med banner og sådan noget, der bruger Photoshop. Han skriver også, PS, du laver de fedeste og bedste videoer, og tak skal du have, Victor. Du er sgu nice.
Det var altså spørgsmål for denne omgang, kan vi sige. I må meget gerne stille nogle nye spørgsmål ned under den her video her, og så bare smid nogle likes, smid nogle kommentarer, hvad I synes om videoen, og så ses vi i næste Spørg Foodie. Eller noget andet. Vi ses. Hej hej.